What the fuck? Nå, hej YouTube. I dag spiller jeg lidt Diablo med en hedder Niklas. Han gider bare ikke rigtig snakke. Det er jo det. Men vi er nået til Diablo. Ja, bossen. Og I skal ikke have mig, fordi jeg spiller Diablo 3. Nu hvor det er det første Diablo, jeg overhovedet spiller. Så jeg håber, at I bare ser videoen. Det gør. Ja. Så må vi se, om vi kan... Hold da kæft, Niklas er skadet sgu på den. Fuck, Niklas, den knipper den skulle lade røven. Okay. Fuck, Niklas. Voldknipper den skulle lade røven. Det gør jeg dog heller ikke. Det gør jeg dog ikke. Shadow, ja. Ja. Niklas han fucking røvknipper den skulle lade. Oh nej. Au. Som I kan se, jeg skal holde sådan der en skyld. Og jeg ved ikke helt, hvad der sker med Niklas. Så når nøden kommer, så bliver det bare fuldstændig røvknældet. Jeg kan følge mig godt. Nå. Velkommen. Ja. Igen. Prøv at se. Prøv at se min liv, mand. Prøv at se. Du. Prøv at se mig en knippe i røven. Og så tror jeg, at Diablo er blevet totalt smadret. Jeg venter lige så lidt. Okay, der kommer pisse i min hoved på det. Følg mig. Hvorfor skal vi så slå på den? Ej, hyggeligt. Var det det? Var det det? Yay! Guld! Yay! Guld. Nå. Det var det, vi havde for i dag. Prøv at vente. Fuck. Ja, fuck. Nå. Det var det. Vi ses, YouTube.